Det bedste ved at arbejde som optometrist, det er, at du virkelig føler, at du gør en forskel for et andet menneske. Eksempelvis mennesker, der går med et stort synstab, det går jo ud over deres dagligdag, og hvis man så kan være med til bare at hjælpe lidt på det, så gør du en stor forskel. Tilbage i gymnasietiden pådrog jeg mig en øjenskade eller en øjensygdom, som hedder nethindløsning, som gjorde, at jeg mistede rigtig meget af synet og var ind og ud af hospitalet. Og samtidig så gjorde det, at jeg fik en større interesse for at vide mere om synet, for at vide noget mere om øjensygdomme. Altså en optometrist kan jo udrede folk for øjensygdomme. Vi kan sørge for, at folk, der før havde store problemer med at se, lige pludselig står og har et helt normalt og flot syn. Og på den måde, så giver man jo også noget mere livskvalitet til folk. Uddannelsen som optometrist, den tager 3,5 år, og så er det skiftevis sådan, at du er i skole og i praktik. En optometrist har rigtig mange forskellige opgaver. Inde i synsprogrammet er det klart, at synsprogrammet er noget af det vigtigste. Og det er her, hvor vi skal finde frem til, hvad det er for en problemstilling, ens patient har, og finde en løsning på det. Og står du i en situation, hvor du har at gøre med en, som du skal henvise til øjenlægen, har opdaget det i god tid, så kan du næsten være sikker på, at de kommer tilbage til dig og takker for det arbejde, der er gjort. Og der føler man virkelig, at man har et rigtig fedt job.